rækkefølge, du kan huske dem i. Det kan ikke engang kommer i rigtig rækkefølge. Og siger, hvad der jo først, altså om momenterne, og så derefter, hvad der mener generelt om at køre sådan en form, hvor I får så mange selvtidsprøver på en gang. Altså lige efter hinanden. Ja. Første moment, det var jo kommandokravl. Når man så kommer ud på midten, så springer man i. Og det er et udmærket moment. Der lå det i, det at vi vidste ikke, at vi skulle springe. Tag lidt højere. Vi vidste ikke, at vi skulle springe fra kommandokravlen. Det fik jeg først at vide, da vi var ude midt på torvet. Så kan man sige, der er også en uvished i det, man kravler ud. Det andet moment, det var at springe på klipper. Og der var cirka 12 meter ned. Det sidste moment, det var at skulle gå i armgang ude i et dræb, eller i en stålvej, cirka 14 meter herned. Og det er sådan et rimelig godt moment, kan man sige. Du føler altså, at du var presset, at du begyndte at blive presset, jo højere du kommer op? Ja, og ja, i det sidste, der var jeg langt ned i. Det er det, altså, det var også det, var meningen med momentet, det var, at man skulle kunne komme højere, man kom højere og højere op, ja. Og det blev vanskeligere og vanskeligere. Ja, det kunne man godt, de der på få meter, eller hvor meget det er 4 meter fra den laveste, den højeste. Ja, det er cirka 4 meter, når den går ned. Men hvad synes du så om måden med, at der kører så mange? Altså, det kører lige efter hinanden. Bliver du mere presset af det, eller bliver det nemmere og nemmere? Nej, altså, man bliver mere presset, fordi der går helt sådan noget mod en, ikke? Altså hver gang man bliver udsat for et eller andet pres, og man skal tage en beslutning, skal jeg gøre det, eller skal jeg gøre det, så bliver man automatisk tappet for et eller andet, ikke? Det er altså at sige, du synes godt nok, at I bliver mere og mere presset? Altså, både ved I kommer højere op, og I får flere og flere i træk? Ja. Gør det her, Mika. Prøv så lige at holde igen i tårer deroppe. En af jer, den første skal holde igen i blå tårer. Der er ikke noget, de rører ned på isen. Derovre. Det er godt, Paul. Det er virkelig godt. Så er den næste klar. Det er nummer 3. Det er bare ved at stille sig hen igen her der. Så bliver det mat med. Jeg havde faktisk besluttet mig for en, så kan man bedre tage sig sammen. Men når man er i tvivl, så står man og overvejer situationen, ikke? Eller i selve situationen.